Jeg begyndte at drikke som 5-årig. Og som 7-årig, der var jeg skidefuld juleaften. Jeg endte ikke være ved julegave. Jeg pakkede bare op og smed den. Jamen, jeg vil da gerne stoppe med at drikke, men så skal jeg være på antibus resten af mit liv. Jeg var til min fars begravelse, og så gik jeg hen, så gav jeg ham et kys, mand, og så knyttede jeg hånden, og så smaskede jeg ham sådan ind på låget, mand. Og så sagde dig, mand, du skulle aldrig være død, mand. Du skulle have haft tæsk, mand. Hvorfor? Og så gik jeg. Hvorfor skulle han have haft tæsk? Fordi han har tæsket mig og min søsken og min mor gennem hele vores liv. Er det pengene værd? Hvis jeg skulle svare dig, nej. Du kan ikke lide at bo her. Nej, det kan jeg ikke, men jeg bliver nødt til. Men jeg kan ikke bo andre steder. Hvad gør man om vinteren for at holde sig varm? Drikker det, man ikke skal drikke. Hvor sover du hen, når du bor på gaden? Jeg sover der, hvor jeg